Hej YouTube, Mr. Banan her. Så er vi ude at kigge på et hus, så vi går igennem det og se, hvad vi synes. Okay, vi er lige kommet ind, så er en masse reklame. Så hvad kigger vi efter, når vi kigger på huset? Vi kigger på strukturen, om der er revner, om der er noget, som sådan er svært at reparere. Så vi kigger på, her ser det egentlig fint nok ud, om vi har nogle bølger. Op i loftet, det kan godt indikere, at der har været noget fugtskade deroppe, så det der her med. Så det her ser egentlig fint nok ud, så vi kigger på strukturen her og ser, at det har det egentlig okay. Så den her, det er okay start. Der er ikke noget vildt voldsomt her. Der har vi et lille skur herude. Et værksted. Det her hus er sat til salg til 245.000. Meget fint værksted. Lugter af gammel værksted, som jo formentlig er noget med... Måske igen lidt for meget fugt, men det er sådan... Det virker okay. Det er sådan... Jeg har lidt vandskader her. Der er noget vandskade der, men vi kan ikke se noget vandskade oppe i loftet. Udover at brænde, de er ikke lige, så vi har sådan en bølge, der går op her. Men ellers så ser det meget fint, meget fint lille skur. Man kan sige, at der er noget vandskade, men det vil jo formentlig nok kunne holde et stykke tid endnu. Så er det haven og fliserne her. Så fliserne egentlig virker til at være fine nok. Og haven er også okay. Så god størrelse. Der er selvfølgelig lidt, der skal fjernes. Så en lille dør derovre, den går formentlig ind til naboen. Men jeg er ikke helt sikker. Når vi kigger på, så har vi skuret her og haven. Så haven er fin nok. Så er der et lille hegn ned til naboen dernede. Vi kan lige kigge på skuret herovre. Og der er isbilen, der kører rundt udenfor, så det er rigtig hyggeligt. Men... Jeg har fået en bjælke til at støtte her. Det er ikke en bjælke, men den er ikke decideret rådden. Den har bare... Det er ikke det bedste værk, men pliserne virker meget gode. Og det virker egentlig som et fornuftigt skur. Der er ikke så meget det for. Men skuret er selvfølgelig ikke det vildeste skur. Hvis man bare lige skal have sin cykel eller et eller andet, så er det godt skur. God størrelse. Lige gå en hurtig tur i haven og se, hvordan den ser ud. Noget træ, så er det græs. Eller jeg kan virkelig meget godt lide græs, fordi det er rigtig nemt at vedligeholde. Så det er godt. Så har vi et lille stykke haver mere her. Det hører formentlig også til grunden. Jeg er ikke helt sikker. Det er ikke så meget at sige til. Det er jo ikke det vigtige, men det er stadigvæk det er okay. Der er ikke så meget her. Det der problem, vi har med det her hus, det er, at der er et problem med kloakken. Så vil sige, at den skal laves, og anlægning af kloak kan godt være dyrt. Så vi kan godt snakke en 50.000 til 100.000, afhængig af hvor det ligger henne og hvad der skal laves. Så det er jo selvfølgelig en omkostning, man skal have med i overvejelserne. Så har vi taget. Taget ser lidt træt ud, men der er ikke noget sådan
umiddelbart. Og man tænker, shit, det virker sådan, det virker okay, men så også kun okay, det skal nok laves. Så jeg vil finde nøglen, så vi kan komme ind. What do you think so far? I like that one. Yeah. Der er nøglen, så må vi komme ind. Sådan, så kom vi ind. Så entréen ser egentlig fint nok ud. Der er en lidt indlugtet lukket lugt herinde. Så har vi jo selvfølgelig en kvitter, som er skal have en kasse rundt den her, men det er minimalt. Jeg plejer at kigge lidt på listerne og loftet, så vi kan se her. Der er en lidt større revne her, så det kan godt indikere, at der kan være noget galt. Så kigger vi også altid lige på ledningerne. Hvor kører de hen? Der er en ledning, der kører op her. Og den starter hernede. Væggene ser fint nok ud. Gulvet ser fint nok ud. Vi kan se, at... det er lidt meget lys. Men vi kan se, at der er sat lister på her. Det vil sige, at der ligger et originalt gulv formentlig nedenunder det her, som er samme type som træet her. Så det her det er lagt på senere. Vi se på listerne. Man kunne tage det af. Det ser egentlig okay ud. Så her har vi et vaskerum, som man kommer ind i. Ikke så glad for, at man går ind i vaskerummet, men sådan det. Der er sådan en opvaskemaskine. Og et køkkenbord. Ja. Lidt trætte vinduer, men det er gået i stykker, så. Men så man skal måske overveje at skulle skifte i hvert fald det vindue. Det andet ser fint nok ud, men man kunne selvfølgelig vælge at skifte dem begge to. Så har vi noget el herop. Den er ikke... Det er ikke så vigtigt. Kigger vi lidt på kontakterne på væggene. Banker på væggene, så vi kan høre det mursten det her. Så det kan være interessant for nogle af de ældre bygninger, som vi hører om der er cellotexplader. Se, vi har noget gult halløj oppe i loftet, som er egentlig fra en ryger, eller ja, der har været en ryger herinde. Jeg kan også forklare lugten. Så kigger vi ind på, at vi har en ledning, det var den vi så udenfor, der kører ind her, og så kører her hen. Så det er meget godt lige at have styr på, hvor kommer ledningen hen. Bordpladen er egentlig meget fin, så det er faktisk ganske udmærket til et bryggers med den her bordplade. Så har vi fjernvarmen herover, som kommer ind her. Ikke så meget at sige til, udover det selvfølgelig ikke er så kønt, at den er der. Så har vi et lille skab her. Det er fuldt og tomt, så der er ikke så meget at sige til det. Det er jo så bygget lidt ind, men masser af plads til at hænge jakkerne. Så har vi et gammelt... hvad hedder det? Ja, til at opbevare mad i gamle dage herinde. Så jeg har en udsugning. Jeg ved ikke, om den virker. Den er sat på altid tændt, men den kører altså ikke. Så ved du det? Ja, men det er meget fint. Så kan vi lige op lige kigge hernede i bunden, for at se, om der er et eller andet. Det er interessant. Der har vi så vandmåleren. Vi kan se, at man har puttet noget lynsmænd på her på et eller andet tidspunkt. Der er en meget stærk lugt af muk hernede, skimmel. Så det kan vi også se her på væggene. Så vi har en del skimmel i det her rum. Det kunne man så muligvis få ordnet en lille smule ved at få skiftet ventilatoren til en, der virker. Og lige få fjernet det skimmelsvamp, der sidder nede foran. Men sådan er det. Måske kan jeg tage lyset, fordi jeg har tændt hele tiden dernede. Så kigger vi også på... Ja, der er ikke så meget her. Der er nogle huller i væggene, men det er minimal. Så har vi stuen herinde.
så stuen er, eller vi har nogle fornuftige bjælker heroppe, som egentlig kan være meget pæne. Gulvet er også fornuftigt. Vi mangler paneler her. Det kan faktisk godt være lidt omkostningstungt, fordi man er nødt til at finde nogle paneler i samme type, og det kan godt koste. Det er 70 kroner per meter. Og så hvis man skal til at lave alle panelerne om i sådan en kæmpe stue som den her, så løber det også lidt op efterhånden. Stikkontakterne. Der er ikke så meget. Væggene er okay. Vi har videokamera der, så folk kan optage det. Gulvet ser fornuftigt ud. Ikke det originale gulv, det kan godt ligge nedenunder. Så har der været Verisure Alarm. Der er vi heroppe. Kigger lidt efter skimmelsvamp. Der er ikke som sådan noget skimmelsvamp. Der er bare beskidt, måske en lille smule. Men ikke noget, hvor man tænker, shit. Så det virker egentlig okay. Lidt huller i væggen her. Vi har lidt huller her. Det fandt jeg også ud af, det kan man bare fikse med noget malerpu. Så det er egentlig ikke så slemt. Så er der en, der har tænkt, fedt, vi skal have et hul i væggen. Så der er et kæmpe hul her. Det kommer til at tage en lille smule tid at lave, men ikke... ikke noget totalt graverende. Jeg tror, at tanken har været, at man har vil lave åben koncept, og så har man glemt at putte en bjælke her. Der skal være en bjælke her til at holde overdelen. Så det vi kan se her, det er, hvad hedder det, loftet er helt skævt. Jeg skal nok tilbage. Men loftet går ned, og ned. Så det kan godt blive rigtig dyrt. Faktisk hele huset hælder. Det er ikke noget, man bare sådan lige kan lave. Men det er jo meget fedt, at der er open concept, men det er ikke så godt, at der mangler noget støtte her. Og træet er ikke det bedste, men det er fint nok. Så sådan det, så har vi et køkken mere her. Som man kunne sige, at det andet kunne være brugger, som nu stod opvaskemaskinen der. Men det her, det kunne så også være køkkenet. Vi har igen, lofterne er ikke lige. Der er et eller andet, man nok skulle se ovenpå. Kigger vi på væggene, ser nogenlunde ud. Vi har et hul hernede i hjørnet, hvor er rørene kan ind. Der er varme på. Der mangler noget panelværk her. Det kan man selvfølgelig godt lave sådan forholdsvis simpelt. Der er en plads til et køleskab her med en stik. Og vi har køkkenet. Det er sådan et muret ind køkken, så man, det er ikke så nemt at skifte det her køkken, fordi det ligesom er muret ind i konstruktionen. Så det vil sige, man skal have med i overvejelserne med for eksempel det her hus, at det her køkken kan man ikke rigtig flytte. Man kan skifte vandhanen, man kan skifte måske bordpladen, man kan skifte komfuret, men i det store hele, så den nederste del af det her er fast. Det vil være lidt dyrere at skulle skifte det også med et brugt køkken, fordi man skulle finde et, der passer, fordi det simpelthen er muret ind. Så får man lidt gratis madrester med, hvis man er sulten. Og også lidt det gratis rengøring. Der er et sofa, som er fantastisk. Velrør.
store fine vinduer, som ja, så egentlig når jeg kigger på standen herinde, så virker de faktisk okay. De skal lige have en klat maling. Vaskes, males, så det er egentlig fint nok. Huset har en energimærkning på D, så det er jo egentlig fint nok. Så det er meget godt. Så har vi her samme fliser, som vi havde med siden af. Nogen, der har været glad for fliser. Kan godt være, at man skal smide noget billigt gulv ovenpå. Måske lige første omgang. Så har vi den her lugt, der er han. Det kan I selvfølgelig ikke se i videoen, men der lugter lidt af lidt mug herinde. Ja, det kan være, fordi det er indlukket. Det kan også være, fordi vi har et eller andet problem et eller andet sted. Ja, der mangler en liste heroppe. Og så har vi et stort skab her. Og vindue her. Og et stort skab her. Det er så meget at sige til det. Der mangler flere lister her. Så herinde der har vi det klassiske gamle. Med det her ræb, der kører rundt oppe i tårnen. Der har man nogle af de gamle bygninger. Så kan vi se her på væggen, at formentlig er lidt fugtophobning i de her vægge. De bølger lidt. Panelerne er egentlig pæne nok, men de er bare beskidte. Det kan man vaske. Men vi har noget fugtproblem formentlig herinde. Så har vi nogle antenneledninger, der ligger overhovedet. Det er vigtigt det her med at kigge efter fugt, og vi har noget formentlig noget fugtskade herinde i væggen. Så vi kan se, hvad det bølger her. Og herovre bølger det meget. Så er det simpelthen en træplade, der er blevet sat på. Men der er bare der isoleret. Her har vi spændvæv. Hernede. En trappe op til første sal. Vi har en dør ud til. Vi vil lige kigge bagefter. En radiator. Så herinde har vi badeværelse. Klassisk gammel badeværelse med ketchup i. Det er gratis ketchup, så har vi nogle fine, flotte blomster her. Ja, så jeg kan ikke rigtig på min tændlys. Ja, godt tændlys, rigtig vildt lys. Ja, der er nogle fine blomster på væggen. Og så badekar. Så har vi en lille håndvask her. Og en brusenisse, som egentlig er meget fornuftigt. Ja, så ved jeg ikke, hvad vi har her. Der er en sauna. Så. En sauna uden sauna. Men der er en sauna, så man har noget ekstra opbevaring herinde. Så det vi tænkte på med det her hus, det var, at man kunne dele det op i to. Så der er så desværre kun det her en badeværelse, men hvis man puttede en dør ind her, så vil man kunne komme ind formentlig via den her dør til den ene lejer, og den anden lejer vil så have huset hernede. Det krævede så, at man fik lavet et badeværelse i den her del af boligen, så vil der jo være, og så sætte en dør i her, så vil den ene lejer kunne gå ind den vej, den anden lejer vil så kunne gå ind gennem den her dør her, og så vil man have to lejemål. Så vi lige kigge på, hvordan det ser ud. Man kunne så også simpelthen bare lukke den her af. Så vi kan lige kigge ovenpå. Så trappen, mere ræb. Det er så hyggeligt med det der ræb der. Det vil vi jo ikke gerne. Det skal være her. Så vi kigger lidt mere på taget.
Man skal nok formentlig planlægge med at spare sammen til et nyt tag. Og så har vi igen de her fjernede strukturer nedenunder, så man kan faktisk godt mærke, at man sejler lidt. Det er ikke så godt. Man føler sig lidt fuld heroppe. Så har vi vinduet der. Og noget mere ræb. Men så det var et fint værelse. Så vil vi så se, vil man kunne leje det her ud separat. Det er sgu ikke rigtigt, det man føler sig sgu lidt fuld heroppe. Så har vi et lille rum her. Can you hold this one? Ja, så ja, du har ikke rigtig tænkt mig til det. Så har vi et værelse her. Igen, det føles lidt som om, at huset sejler. Huset er skævt. Så huset går ned mod der, hvor der mangler et stykke væg. Det er sgu egentlig ærgerligt. Det er et rigtig fint hus. Men det er ikke så godt, at det er helt skævt. Så her der er beskidt. Herinde, der er godt nok træk. Jeg ser spændevejret. Det danser. Så har vi den her. Det er fugtskade herinde. Kan jeg se. Så har man forsøgt at lave et eller andet her. Det her, der trækker ind. Men du er... Og det er ikke har set bedre dage. Jeg ved ikke, hvad den her firkant er. Ja. Der er nogle fine blomster i kanten her, som matcher dem nedenunder. Så har vi et køkken. Med lidt smadret. Så har vi resterne af gulvtæppe. Ja, så et køkken her. Formentlig med gratis gennemstrøm ved den bagved. Formentlig. Det her, det vil kunne skiftes, kan man sige. Så har vi herinde. Et ekstra rum. Hvor ja, der så også er en nedgang til nedenunder. Murstenene. Det var ikke så godt. Formentlig derfor, der ligger en plade her og der. Ja, det har det ikke så godt. Så har vi, kan se isoleringen. Her. Og ledningsjov her. Så ikke så vigtigt. Der er lidt plads her, hvis man kan. Løst. Et lille hul her ud til. Nu kan vi faktisk kigge ud. Det er svært at se, men man kan faktisk kigge ud af huset,
Så har vi en, det ligner en vandvarmer. Der. Og så er der hul igennem der. Ja, maleri, noget mere isolering. Ja, sådan er det. Så, hvad synes I om huset? Jeg synes faktisk, det er et fint hus, bortset fra, at huset er pilskævt. Men spørgsmålet er, om det vil knække på et eller andet tidspunkt. Men ellers så er det, synes jeg faktisk, det er et meget fint hus. Det er en meget fin pris, 245.000. Spørgsmålet er, hvis det her hus er ved at falde sammen, om det så er den pris værd. Det ved jeg ikke. Der skal man nok lige kigge på, hvad det vil koste at sætte noget mere støtte op. Fordi vi kan se her, det er cirka her, at væggen mangler nedenunder. Så der skal simpelthen noget støtte på nedenunder. Ja. Hvad synes I? Skriv det i kommentarerne nedenunder. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis du, giv den en thumbs up. Husk at subscribe til kanalen, og have en dejlig dag.